Siden vi begyndte at producere møbler for mere end 3 årtier siden, er hundredvis af møbelfabrikker forsvundet fra Danmark. Mange virksomheder har flyttet deres produktion til lande med billigere arbejdskraft. Og den udvikling har sammen med samfundets generelle fokus på akademiske kompetencer udsultet den danske møbelproduktion. Vi er opsat på at arbejde imod den tendens. For os er det afgørende, at den lokale produktion og det traditionsrige håndværk også er at finde i Danmark i fremtiden. Sidste år udbyggede vi vores danske produktion, da vi overtog en 100 år gammel møbelfabrik i Vejen. Og det er i rammerne her, og af disse erfarne håndværkere, at kaminstolen bliver skabt.